Glocken der Steinertid. Du skrider dagen om. Det er min, altså. Det er sgu lige. Vi tager lige. Vi tager tid, altså. Vi tager tid, altså. Ja, ja. Ja. Det er ikke kommet længere. Men vi tager lige den næste lille. Om du vil tiden glide. Hus bunde pige og dreng, der er det på de tider, man føjer sig til seng. Bekald dig herren fri, vær klog og snil, hvor lys og ild, hvor klok er slagen. Så mange var ordene. Tak for i aften. Jeg håber på